Bålstad. Første omgang. Så med nogle tunge nederlag og så en pause, så vender han os tilbage mod Søe. Sidste år han var så ind under Bordegaards jab og slår den her højre hånd, som er farlig, og det skal han passe på med. Små, fine bevægelser, og så jabbet. Helt sådan klar til at tage et halvt skridt tilbage, og fint. Kontrahook også. Der så man lige glemt af, hvad han kan, Cosma. Lyne om overhånden, og han skal passe på Bordegaard. Men man skal jo være klar på den, og det skal han, ja. Og klipper det bedste op og cut for Bordegaard, og dejligt, han lige skulderruller væk fra højrehånden. Men han skal passe på med at slå, samtidig med at Cosma slår. Så længe han er bevidst om, højrehånden kommer, og der også er et venstre hook bagved, der kan være farlig. Jeg tror, han er godt styr på det, som vi ser her, hvor han lige tager et skridt tilbage. Jeg har skidt den. Fin detalje. Presset Cosma tilbage. Og i venstre hukket, og det rammer rent. Stramt slået for Bordegaard. Vinder i det røde hjørne, Torbjørn Bordegaard.